dag, og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn, det er Carsten Kramer. Jeg håber, jeres dag den er lige så fantastisk som min. For hvorfor skulle den ikke være det? Jeg er tilbage her ved Stevens Badges Warehouse, fordi vi mangler lige lidt små ting. Først og fremmest så min gravmaskine dernede lå tør for benzin, så vi skal have os et eller andet, så vi kan få noget mere benzin med os. Så jeg tænker faktisk, at vi vil godt have sådan en her nu, så vi kan få fyldt gravmaskinen op. Og så håber jeg lidt, at vi også har penge til at investere i sådan en der. Det burde vi have. 17.000 havde vi. Og jeg tænker, så må jeg bytte lidt om på nogle vandslanger og sådan nogle ting og sager. Og måske alligevel ikke. Oh, det gør vi lige sådan der. Så vi skal også have penge til at fylde op med benzin i vores order. Ja tak. Oh. Så er vi på 5.000, og jeg fik pengene ved, at jeg har gravet og gravet og gravet, og så havde jeg 25.000, eller 25 ounces of guld, og af dem der har jeg indleveret de 10 af dem nede ved guldsmeden, og så fik vi lidt, penge ud af det på den måde. Og så har jeg fundet, eller så tænker jeg, så nu er tiden altså til, at vi får købt det her wavetable. Fordi det der tager absolut længst tid i min, det der tager absolut længst tid, det er faktisk det med at stå og vaske mit guld. Nu har jeg godt nok kun 2 spande, men jeg vil godt have, vi tager lige 2 mere, fordi så har vi masser, vi kan fylde op i. Order, yes. Fordi så har vi nemlig masser, vi kan fylde dirt i, og så kan vi gå i gang med, og det der tager længst tid, det er jo faktisk at få det der skrammel der vasket. Sådan der, og så tager vi, så skal vi have den der med. Vi har også min dunke med, så vi kan få fyldt dem op, fordi selvom at vi får den store her, så vil jeg godt lige have sådan, så jeg bare kan fylde de der pumper og generator op med benzin fra dunken, i stedet for at jeg skal ligge og køre rundt med min trailer og fylde de forskellige ting op. Og det er rigtigt. Man skal huske at trykke på C 2 gange. Og så skal vi se, om vi kan ramme ind her. Allerhelst gerne uden at køre ind i alverdens ting og sager. Sådan. Når det begynder at lyse dernede, så hammer jeg bare space for ligesom at trække håndbremsen, og så kan man lidt nemmere lige få den her hægtet på. Sådan, så har vi den med, så skal vi ned til benzintanken. Og så skal man huske at trække håndbremsen igen. Og hvad har jeg så ellers været i gang med? Jo, jeg har jo været i gang med at grave en lille bit smule mere dernede, som sagt, så vi kommer op på faktisk på 25 ounces of guld. Og det giver lige i øjeblikket en at det giver okay, men det tager lang tid at vaske de der, fordi man skal igennem den der vaskeproces 4 gange hver gang. Og det synes jeg faktisk, det tager lidt lang tid. Så skal vi have noget benzin i den her. Den har sin egen hane der. Benzin. Er det det hul der? Det var det der hul. Sådan. Så skal vi have hældt noget benzin i. Og så kan vi vide, om det også er Steven, der ejer den her. Det har jeg ikke lige. Holder jeg for langt fra nu, eller hvad? Nå, dog ikke. Og det er billigt i dag, så skal vi have en ordentlig stak. 2.000. Ja, der er nok ikke rigtig noget at gøre. Jeg smider den bare på jorden. Ja. Sådan, så skulle det funde de der 2 dunke der. Den ene, den er der stadigvæk lidt i, og den anden er der ingenting. Jeg brugte jo den ene til at ligesom at fylde lidt benzin på min på gravkone dernede, men jeg har jo fornemmelsen af, at det er en dårlig forretning at gøre det på den måde, så vi gør det lige på den her måde i stedet for refuel. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor den er på 19,99 liter, og den er på 20. Jeg ved altså ikke, om der er et eller andet galt med den anden dunk der, om der ligger en sten nede i den eller sådan et eller andet, som gør, at vi ikke kan fylde den helt op. Sådan. Vi vil i hvert fald ikke løbe tør for benzin. Refuel. Sådan. Eller om der er en lille
chat i. Sådan. Oh, de har fået rettet, så der ikke står åben. Der står faktisk closed, når man lukker den. Sådan. Så er vi også, så er vi i hvert fald, nu burde vi have benzin nok. Nu har vi 1040 liter, eller gallons af benzin, eller diesel, eller hvad det nu måtte være. Jeg ved ikke, hvor mange galgen den er. Det er også ikke nogen af jer, der kan fortælle mig. Men nu er vi nede på 2914. Det fede ved det, der er nu, det er jo faktisk, at vi ejer det der område selv. Så det vil sige, at... at vi ejer det selv. Så det vil sige, at der forsvinder faktisk ikke guldklumper fra min... hvad skal man sige? Fra den der, ja, det, jeg har i lommen, eller i min glaskrukker, eller... hvor man nu gemmer det henad. Jesus. Det er ikke nemt at styre, når den synes, den lige skal lave et loadescene. Jeg kan altså ikke rigtig finde ud af, hvad det er med de her dæk. Jeg håber for så vidt som muligt at køre med det der differentiallok slået til, når jeg kører rundt på de her grusveje. Men jeg synes stadigvæk, jeg skøjter rundt, og jeg prøver at køre her. Den kan jeg køre et par og 80 km i timen eller sådan noget den stil, men så får den altså også bare fuld Gaddafi, og det har jeg på fornemmelsen af, det kan den ikke rigtig lide. Så det forsøger jeg så vidt som muligt at undgå, sådan umiddelbart, men hvis man kommer ret meget mere over 50 eller sådan noget, så begynder den at sejle rundt. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er, der gør det, eller om det bare er rent styremekanisme. Jeg prøver, så gør den der igen. Det er altså ikke fordi, at jeg ikke sidder og trykker på knapperne og prøver at kontrastyre sådan ting. Det er bare som om, at der bare er nogle områder, det er bare virkelig, virkelig glat. Eller så har jeg bare nogle enormt elendige hjul på den her bil her. Vi har vist aldrig rigtig været deroppe og kigge. Skal vi lige... Hvad er der heroppe? Det kan være, der var nogle løse guldklumper, vi bare lige kunne samle op. Der er i hvert fald rimelig lukket her. Hvor kommer man så hen, hvis man går den her vej op? Og så kommer man faktisk også op til vores... op til vores område her. Okay. Hvad er der herovre? Der er ikke rigtig noget. Det kunne være lidt... Altså en af de ting, der kunne være lidt fede, det var jo, hvis at der var en vand... En mulighed for at få noget vand et andet sted fra, fordi jeg har været ved at flytte rundt på, det får jeg se lige om lidt. Jeg har været ved at flytte lidt rundt på mit, der kunne vi ikke komme op. Jeg har været ved at flytte lidt rundt på mit gear hernede, sådan så at, bare vi ikke møder en bjørn eller sådan et eller andet. Der er nogen, der har smidt en campingstol. Det er altså ikke mig. Der kunne vi heller ikke komme op. Okay, kan vi komme den her vej? Nej, det kan vi ikke. Nå. Så synes de, at de vil lave sådan et fint skovområde, så må I ikke gang gå tur derude. Og her, der kunne vi godt komme igennem. Det var altid noget. Men jeg har været ved at flytte på mit gear, og nu skal vi have fundet min bil igen. Jeg har også fået kigget på den her bunke her. Jeg er lidt spændt på, hvad man tror, om der ligger et eller andet hemmeligt gemt inde i den, eller hvad det er, der er inde i den her stak her. Og en af idéen, det var faktisk, at jeg måske faktisk godt kunne tænke mig at prøve at flytte den der wasplant ned i det her hul. Men hvis jeg skal gøre det, så skal jeg altså trække vand helt derovre fra og hele vejen herned til. Og det synes jeg måske alligevel, det er sådan lige lidt i overkanten. Men jeg har været nødt til at flytte gravkonen lidt, fordi den kunne ikke rigtig nå mere, og det ville også, jeg ville også godt have sådan, så der var i hvert fald en mulighed for ligesom at have en vej eller et eller andet til at køre her henover. Så jeg har flyttet mit mobile wasplant herind i og sat en spand på og sat det hele sammen og gjort klar og så videre. Så den bare går i gang, og så har vi stadigvæk vores vandslange, der løber hele vejen igennem her. Og det var jo sådan noget, det vi gerne ville, eller sådan noget, det jeg gerne ville undgå lidt. Nu har jeg jo selvfølgelig parkeret min bil stjernen langt væk. Men jeg tror, der er 4 vandslanger på, eller sådan noget den stil i øjeblikket, så det er sådan lidt, jeg synes, det er lidt voldsomt. Og det tager altså noget tid at få de der vandslanger til at bakke ret. Men nu har vi i hvert fald fået sat det op. Altså ikke i,
Altså ikke i verdens bedste form, ham her. Åh, det kan være, at jeg skulle slukke lyset på den. Eller hvad er det, der lyser på den? Hvorfor lyser den? Er det bare solen? Jeg har også fundet ud af, at man kan åbne den her. Og så er der nogle forskellige dividutter herinde i. Det er som om, at man... Så kan man skifte det her. Men jeg kan ikke finde ud af... Deattach. Jeg kan ikke finde ud af, om den ikke virker, eller... Det kan man. Så, ned med den igen. Sådan. Ind i min US Army. Oh. Jeg vil gerne bare have lov til at hoppe ind i min bil. Det bliver rigtig fint. Sådan. Så skal vi lige ned med de her ting her. Vi kan starte med at aflevere vores plante. Der kan vi lige starte med at aflevere herovre. Jeg tænker, at vi ligesom skal have vores operation med hensyn til at få vasket alle de der ting. Og så her kan vi måske, så kunne vi også lige teste noget. Man kan være, at vi skulle beholde det. Det må vi må hellere beholde det. Big mistake. Sådan, håndbremsen skal man trække. Man skal ikke så meget andet. Så skal vi have fat på den her. Ja, uopti. Mit lille vaske. Panel her, fordi jeg tænker, vi kan godt trække en vandslange, tror jeg godt, vi kan få til at nå herover til i stedet for. Så skal vi sætte den op her. Vi skal lige vente den om. Kan vi gøre det? Jamen, det kan vi godt. Det var fordi, man kan ikke rigtig se noget, og jeg kan ikke rigtig zoome, så det var ikke helt nok. Sådan. Nej. Og den vil bare vende forkert, eller hvad? Fordi så kan vi... så kan vi magnetite tingene, og så kan vi bare lige tage vandslangen herfra. Her. Jeg kan sætte den her over på. Good. Og så kan vi tage strømmen over fra den anden af, og så sætte ind i. Så smider vi den på jorden i stedet for. Fordi den her, den skal også blive ved med, og den her, den skal blive ved med at have to spand. Og indtil videre, så har vi jo fået fyldt, så har vi jo fået fyldt en lille smule i den her. Indtil videre, så har vi fået fyldt lidt i den her, men ikke sådan helt vildt meget, men lidt har også ret. Og inden vi kører nogle steder, så får vi lige hisset den her op. Sådan, så kører den igen. Der skulle der gerne komme noget vand. Og så kan den her få lov til at få sig en benzintank. Vi hælder lige lidt i. Sådan, så skal vi huske at fylde den af igen. Jeg ved, at man kan lade den sidde på, og den så bare automatisk bliver fyldt op. Det sandsynligvis ikke. Det vil i hvert fald virke urealistisk, hvis man kunne det. Så skal vi den her vej. Ja, det skal ikke være så hissing. Sådan der, så kommer vi op her. Nu er jeg så lidt i tvivl af, hvor langt den kan nå. Den kan nok ikke nå hele vejen herhen. Men så har vi i hvert fald sat lidt stumper op her også. Vi skal have den sidste spand. Den skal ikke være derinde i. Så har vi fire spande, vi i teorien bare kan fylde op med mudder, eller dirt, eller b-dirt, eller ja, med det der, vi graver op. Sådan, så kan du stå der. Nu skal vi lige have dig, kan vi eventuelt det? Det ville være rigtig fint, hvis vi lige kunne... Ja, vi kan godt lige være her. Lidt gelente kørsel her. Så lige husk at... Jeg skal lige dobbelt tjekke ad. Fordi den skal have benzin i, og det skulle den jo have herovre. Så vi skal lige have den der åbnet. Og nu kan vi ikke nå den der længere. Nix. Den der. Og så... E. Sådan, så kan den ellers bare gå i gang med at blive fyldt op. Det tænker jeg alligevel, det tager alligevel lige lidt tid.
Men så er det hele i hvert fald gjort klar. Så er der benzin og spanden, og så er det ellers bare at komme i gang med at få fyldt op for den her. Og jeg har absolut ingen anelse om, hvor meget benzin sådan en her, den ligesom skal bruge. Og jeg må ikke tænde den, så længe at den sidder i, så det kan jeg ikke lige fortælle jer. Men det ser ud som om, den er ved at være fyldt rimelig godt op. Den har taget... Hvor meget har den taget? Sådan. Den tager lige 28% af de 1000 liter, så det er... Det er 280 liter benzin, den har taget. Sådan. Så kan du godt bare... Så skal vi have dig parkeret et eller andet sted, så du ikke holder i vejen. Altså benzintanken. Jeg tænker, vi kan parkere den her. Sådan, så står den i hvert fald ikke lige sådan lige umiddelbart i vej. Så har vi fået benzin på, så er der ikke, så burde der ikke være mere breakdowns eller ting og sager. Og så er det jo ellers bare at komme i gang med at få gravet. Og jeg tænker, vi ligesom vi gjorde den anden dag med det der magnetite show, så fylder vi bare lige en enkelt spand, og så løber vi over, og så kigger vi på, hvordan hele den der operation der, der er med hensyn til at vaske det. Og når jeg vasker det i hånden, så får jeg omkring 3,5 gram eller ounces af guld. Så det burde jo være sådan nogenlunde i den stil, og så tænker jeg, skulle den gerne være fyldt helt op. Det ser sådan ud. Så er det bare at komme i gang igen, mine damer og herrer. Jeg tænker, vi fylder en... jeg ser ikke, vi kan fylde cirka en spand igen. Og så tager vi den derfra. Nu skal vi ikke være i det der mode. Nu skal vi være i gravet mode. Jeg er efterhånden også ved at have fået sådan rimelig godt styr på det her med min gravko og svinge og sådan nogle ting og sager. Så jeg synes faktisk, det går sådan rimelig godt. Altså hvis jeg kan ramme omkring de der 19-20 stykker hver gang, at jeg ligesom graver, så er det sådan set rimelig okay. Sådan. Og jeg var nødt til at flytte den, fordi gravkoen kunne simpelthen ikke nå længere. Jeg fik næsten ingenting op, så vi var lige nødt til at flytte lidt på hele mobilshowet her. Det var ikke meget, vi fik den her gang. Det er også fordi, vi er lige ved at tage det øverste lag. Altså. Hvis man husker at trykke på de rigtige knapper, ellers så hjælper det jo absolut ingenting. Ej, der tabte vi også en del. Det indtil jeg sådan ligesom får den, proppet ned i, altså få den ned, jeg kan få den rigtig ned i hul, så begynder det at hjælpe lidt på det her med at få taget jord af. Og så skal vi have den ned igen. Så tager vi ikke så meget, men så længe at, vi tager det der, hvor vi ligesom har tænkt os at grave, så er det sådan set okay. Jeg vil hellere have, at vi tager det her over den anden side. Der fik jeg jo lavet sådan en bunke lige bagved, der hvor jeg havde mit plan til at stå. Så det var ikke så godt. Men det var meget bedre. Sådan. Ja, vi havde sådan en rimelig godt styr på det. Det er en 4-5-6 knapper, man ligesom skal trykke på, for at få det her til at svinge omkring. Så det er lige... og man skal ikke trykke på E, fordi så hopper man ud af køretøjet. Og det er ikke så hensigtsmæssigt. Sådan der. Men ja, jeg beklager meget. Jeg ville faktisk godt bare have gerne kunne have sat mit washplant en lille bit smule op. Det kunne ikke rigtig, det kunne ikke rigtig lade sig gøre, fordi jeg var simpelthen, løb absolut tør for benzin. Der var ikke det, der lignede tilbage i den. Den var helt nede i det røde. Og jeg havde fået flere klager omkring, at nu er den ved at løbe tør. Så det var sådan, det kan godt være, at vi skulle overveje det en ekstra gang lige at komme afsted og så få hentet noget benzin nu her, sådan så at den ikke lige pludselig bare gik i stå midt i det hele. Det ville simpelthen være træls. Køretøjet, der står stille, er ikke så godt.
Og det ser også ud som om, at det er sådan en rimelig okay betaling, vi får ud af det lige øjeblikket. Jeg vil også sige, at jeg er også lidt imponeret over det, fordi at selvom at altså den der selv klappen betyder også, at den eventuelt går på hvis den går på jorden, så kan man ikke rigtig grave det op heller. Hvorfor vil den overhovedet ingenting nu? Det bliver så at trykke på de forkerte knapper. Sådan der. Ja, det var en fin skovlfugl. Og vi er på 23% indtil videre. Jeg er lidt i tvivl om, hvor mange skovlfugl. Det har jeg ikke fået mig at tale frem til endnu, hvor man ligesom skal tage, før at man har fået fyldt hele, altså man har fået fyldt det hele op. Eller den er fyldt godt op. Eller hvad skal man sige, indtil man ligesom er færdig. Det har jeg ikke fået talt mig frem til, hvor mange gange man skal gøre det. Men de har lavet en lille bit smule om på det, så man skal grave, altså man kan fylde den cirka 20% med den her skovl. Med den lille her af gangen. Og det tænker jeg, det er vel også teorien også fint nok, at man ikke kan fylde den med 40 eller 80% eller sådan et eller andet i den stil. Det er også sådan lige en kende i overkanten måske. Men hvor mange kilo det er, at man hælder igennem den ad gangen, det kan jeg ikke svare jer på. Jeg sad lige og så Gold Rush i fjernsyn her den anden dag, og der snakkede de om, hvor mange meter man ligesom kan trække i, altså de kan køre igennem i løbet af en uge eller sådan noget den stil, når de graver guld. Jeg ved altså ikke, hvor mange det er, men de har jo altså også væsentligt flere maskiner, end jeg har. De har jo både bulten, eller de har, hvad hedder det, køretøj og bulldozer og alt muligt super lækker grej til at ligge og køre og race med, hvor jeg bare har det her lille bitte horseplan. Deres horseplans er også væsentligt større end mit. Jeg vil sige, jeg er svært misundelig på nogle af de ting, de har. Og nu har jeg fundet ud af, at den ene af dem, han hedder Todd, eller ja, han hedder Todd Hoffmann, og den anden, det er Parkers Snibler, og så er der en, der hedder Hunter. Nu kan jeg ikke huske deres navn længere. Hunter, det var vist søn til den ene af de der guldgraver filuser der. Nå, vi bliver lige nødt til at tage noget af det her også. Og hvis I ikke har set det, så synes jeg faktisk, I skal sætte jer ned og se det. Det er faktisk rigtig interessant. Specielt hvis man godt kan lide at se sådan nogle maskiner, som altså gravkøer og deres problemstillinger. Det er selvfølgelig en lille smule amerikaniseret og sådan nogle ting især, men det er faktisk lidt interessant, også fordi nogle af de problemstillinger, de står overfor, det er jo ikke små ting, de bliver udsat for. Og der har de også noget med kommuner og alt muligt andet, der er efter dem, for at de ikke vil have den til at grave, eller hvad man nu skal kalde det. Og også sige, jeg synes da også, at det de laver, sådan lige umiddelbart, det ser da også ud som om, det er sådan lidt noget svineri. De har i hvert fald molestreret området rigtig godt og grundigt, der hvor de graver. Og jeg har også fundet ud af nogle af de andre ting, som vi kommer til at kigge på et andet tidspunkt. Jeg skal have lidt lys på, så jeg kan se noget. Det er også lidt væsentligt, at man kan se noget, når man graver. Men jeg har indtil videre fundet ud af, at det der absolut er nemmest at gøre, når man graver, det er faktisk at have øje på, altså have kameraet på på skovlen her. Jeg ved godt, at det måske ikke er super realistisk, men hvis jeg skulle sidde og gøre det her, mens jeg sad inde i kabinen, så ville vi aldrig nogensinde komme videre. Så ville vi være stuck på stadie nummer 2 her i 1000 år. Det jeg faktisk forestiller mig en lille smule, at vi kommer til at gøre, det er, at jeg måske kommer til at lave sådan et par timelapse her fremadrettet,
hvor at jeg måske bare siger, at i dag der er det dag nummer 4, og lige om lidt så slutter vi dag nummer 4, og så laver vi simpelthen bare en, hvor vi bare prøver at køre i en uge, se hvor meget guld kan jeg med det gear, jeg har nu her, hvor meget kan jeg så nå at få hævet op af jorden. Det kan godt være, at jeg skal ned og hente noget benzin og sådan nogle ting, men så kommer det selvfølgelig med. Altså simpelthen bare køre en uges timelapse med mining her, hvor at vi så kan se, hvor meget kan man egentlig få gravet ud af jorden på en uge, kan vi nå, så vi får cirka, fordi vi skal have cirka 500.000 for at kan få sat gang i tier 3 systemet, med hensyn til, hvis vi skal have både den store bulldozer, og vi skal have køretøjen, og vi skal have alle de der andre ting, der står dernede i The Big Mining Store. Så der er lige lidt, der skal løses. Den nemme løsning vil selvfølgelig bare sige, men så låner jeg bare alle pengene. Men hvis man nu gjorde en indsats, og simpelthen bare gravede til og gravede igennem, og så på den måde eventuelt fik hentet sin del hjem, det synes jeg faktisk kunne være lidt fedt at prøve at teste. Så hvor meget kan man rent faktisk nå at grave på en uge? Hvis man starter kl. 6 om morgenen og siger, at man slutter klokken 22-23 om aftenen, fordi det skal også, så skulle man jo tænke, okay, hvis du sidder i en gravkone hele dag, så er du nok ved at være lidt træt. Det vil jeg i hvert fald være. Jeg er i hvert fald træt efter at have været på arbejde den hele dag. Og man bare sidder stille og graver. Altså, man skal også hvile en gang imellem. 72%. Yes. Sådan der. Men det ved jeg ikke, hvad I siger til. Kunne det være interessant at prøve at finde ud af? Altså, og vil det være noget, I gad at sidde og se? I kan jo snilt lige smide en kommentar her under videoen, og så fortælle jer, om I synes, det kunne være en rigtig fed idé. Eller se, hvor mange ounces kan vi nå. Kan jeg nå sætte et mål for, hvor mange ounces vi skal nå i løbet af, hvad skal man sige, i løbet af sådan en omgang der? Det kunne også være lidt interessant. Hvor meget kan man nå at grave op på en uge? Altså simpelthen sats på at sige, altså jeg kører ned, og så laver jeg det sidste guld, jeg har her til. Altså det vi laver, altså udover, ja, det vi får hentet hjem nu. Og så det jeg har i forvejen, så kan vi ned og sælge det, og så har vi ligesom det til at kan leve af. Og så ellers bare tage 100. Se ad, hvor meget kan vi nå på 7 dage. Så gravearbejde i det her, med det her gear, som vi har nu, og på det her plot. I må meget gerne komme, altså I må meget gerne skrive, hvad kunne udfordringen eventuelt være? Hvad kunne være sjovt at prøve at udfordre i? Det kan godt være, at det måske også bliver sådan lidt småkedeligt at sidde og se mig bare grave. Men målet skulle selvfølgelig være, at vi så kunne komme til at lave nogle videoer med hensyn til hvad hedder det, tier 3, eller må det næsten være. Jeg tænker, den ene af de der har en båd, han sejler rundt med, altså dem, der er i Discovery-kanalen. Nu kommer jeg til at trykke på E, vi er ikke færdige endnu, ja. Det synes jeg faktisk, det er lidt fedt. Han har en båd. Hvis man kunne få lov til at få det også i det her, det kunne godt gå hen og blive rigtig, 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 rigtig sjov. Og så få lov til at sejle i en båd, og så grave guld på den måde også. Det kan være, at det kommer på et eller andet tidspunkt. Sådan der. Nærmer vi så, jeg tror, vi nærmer os de 100% nu. Skal vi lige have en skovlfuld mere, eller sådan noget af den stil?
skal have en mere. Damn. Det er, at vi faktisk skal have to. Og lige se månen over. Sådan. Nu rammer vi 100. Yes. Så var der 100% på den. Åh, oh, det kan være, vi lige skal huske at slukke lyset også. Sådan. Og så trykker vi på den der knap. Og så tager vi lige den der ud. Og så sætter vi lige den der. Og så trykker vi på den der knap. Man skal huske at slukke for alle sine ting, for ellers så kommer det bare til at gå galt på et eller andet. Så skal vi bare følge. Og så skulle vi bare følge vandslangen. Hvor er vandslangen væk? Den var... Hvor er vandslangen hen? Der var vandslangen. Men, altså, jeg har flyttet den ene af de her samle, hvorfor jeg har... man kunne måske godt have gjort det lidt nemmere, så trække det lige hen over her, men op og ned ad bakke, det tænker jeg, det er lige langt. Så gør vi det, at vi... Så hælder vi den i der. Og så smider vi den der. Så trykker vi lige på den her knap her. Og så kan vi trykke på start. Og så vasker den. Og så det vil sige, at der er indtil videre, der er der, ja. Den laver cirka 10% per spand af de her magnetite ting her, når vi nu ligesom laver det. Sådan der. Så kan vi bare slukke på den igen. Så skal vi have den her. Den stiller vi lige der. Og så skulle den nemme måde være, at så skulle vi have den her. Den skal prøve at sige der. Yes. Og så skulle vi have vandslangen. Waterhose. Yes. Og så skal den prøve at sige der. Og så skal vi lige tænde den. Så vasker den. Yes, yes. Og der er vand og strøm på. Og så tager vi vores spand her. Den er altså kun 90%. Hold op. Den stod på 14. Og nu er vi på 21. Jeg vil måske våge på at stå, at det var faktisk en rigtig god forretning. Jeg vil måske ikke sparke til min spand. Jeg vil måske faktisk våge på at stå, at det faktisk var en rigtig god forretning. Sådan lige umiddelbart at gøre det på den måde. Nu skal bare lige have skiftet om på de her ledninger her igen. Det kan være, at det bliver sådan lidt træls længden. Men der kan kun være én af de her i. Det synes jeg simpelthen, det er lidt træls. Men det er der ikke noget at gøre ved. Fordi så næste gang, så kommer vi jo bare, så vasker vi jo bare 4 eller 6 spande med magnetite, og så prøver vi dem igennem den her op, eller de 4 spande, og så får vi dem igennem den. Af en 21, og vi havde 14, det er noget jeg slet ikke at se, hvor meget vi havde, hvor meget guld vi ligesom havde. Kan jeg vide, hvor meget det blev til så. Men det her, det skal nok gå hen og blive godt. Så har jeg også ligesom lidt en idé om, hvor meget det gav. Så gav det cirka 5 ounces af guld og magnetized det først, og så kørte det igennem den der bagefter. Så det tænker jeg, det var jo ikke sådan nogen helt vildt dårlig forretning. Så næste vi faktisk skal fat på, det begynder jo snart at blive sådan en trailer til det der magnetized ting, fordi at nu er vi på 40. Var det 40%, der var i den nu derovre, og så kommer vi med 4, så er den snart på 5, så kan vi putte en mere i, inden at vi kommer til at mangle en spand mere. Hvis I godt kunne lide det her afsnit her, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til at smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer, for eksempel i forhold til til den der udfordringsting, som jeg ligesom har stillet op, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til at kommentere på det. Hvis I er helt nye på min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nydt det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den lille røde knap, hvor der står abonner på. Så tror jeg faktisk ikke rigtigt, der er mere at sige, end at sige godnat. Vi ses i næste afsnit. Mit navn, det er Carsten Karma. Kan I have det rigtig, rigtig, rigtig godt. Vi ses.
og klokken den er 00:00, så skulle der gerne komme sådan en update. Tænk, det gør der her, yes. Good gator, bare workers processed all. 25, det er åbenbart det hele, som jeg har nået at grave i dag. Og lån på 42.000, sådan, eller $42, som der blev talt af. Så jeg håber lige på, at man lige kunne se, hvor meget vi ligesom har fået af. Men jeg har jo solgt cirka 10, og så den var på 25. Så ja, det gav cirka 5. Men anyways, kan I have en fortsat rigtig, rigtig, rigtig god dag. Indtil vi ses næste gang. Mit navn, det er Carsten Kammer. Kan I hygge jer?